I er der. Jeg er her. Vi har lige en lille ting, vi mangler at få gjort. Og med lille ting mener jeg ikke en lille ting. Vi skal have fundet ud af, hvem der skal have de her små ting, jeg valgte at sætte på højkant i sidste uge. Og inden vi går i gang med det, så har jeg lige en ting, jeg gerne vil fortælle jer. Jeg er dybt taknemmelig. Og ikke mindst rørt over jeres beskeder. Jeg har været overvældet hele ugen. 57 af jer har valgt at være inde og kommentere på min giveaway video. Med noget god karma, noget god energi, noget held og lykke med familien. Og vi forstår, at kanalen den måske kan komme til at køre lidt mærkeligt den kommende tid. Og jeg er ikke i tvivl om, at alle jeres søde beskeder, jeres gode karma beskeder, de kommer til at virke. Så tusind tak. Virkelig tak. Det betyder mere end I aner. Det er ikke altid lige let. Og det skal det heller ikke være, fordi det er ikke sjovt, hvis det er for let. Når det så er sagt, så skal vi have fundet ud af, hvem er jer, der skal have lov at have det sæt her. To dåsekøler, Shockwave vinkelforsats, det lille vatterpas og 48 dels Shockwave bitsæt med noget bord og noget forlænger. Alt det her, det skal blive en af jeres, og vi skal have fundet ud af, hvem det skal være. Og jeg vil lige det her til side, fordi for at finde ud af, hvem det skal være, så har jeg valgt lige at lave sådan en lille shock, eller hvad hedder det, shockwave, det er ikke shockwave, det er pack-up, det her. Pack-up-kast med 57 forskellige lapper i. Med hver af jeres navn inde i de her lapper her. Og jeg synes egentlig bare, at vi skal finde en, vi synes, der giver mening. Nej, du tager det. Vi tager. Der var en mere. Skal vi satse på, at der er et navn på den her? Det håber vi. En Rasmus 2805. Rasmus, hvis du ser med her, det håber jeg, du gør. Hvis ikke du gør, så går jeg lige ind og finder din kommentar på den tidligere video. Fordi vi skal snakke sammen. Vi skal have fundet ud af, hvordan vi får det her til dig. Jeg håber, du har Instagram. Og hvis du har Instagram, så må du meget, meget, meget gerne skrive til mig. Jeg smider lige mit link til Instagram ned i beskrivelsen her. Og så skal vi have en snak sammen om, hvordan vi får det her sendt hjem til dig. Selvfølgelig på min regning. Fordi det er dit, det her. Så jeg tager lige dit navn her. Og lægger ned. I ham her. Så har vi styr på det. Det her, det finder vi ud af, hvordan vi får hjem til dig. Og når nu vi er i gang med at lave video, og vi er i gang med at lave sådan en glædesvideo over alle de gode beskeder, og så er der en ting mere. Fordi jeg er måske ikke nødvendigvis den mand i verden, der nyder vinter allermest. Men der er en ting, jeg nyder. Og det er julen. Julen med familie, som jeg jo selvfølgelig håber på, at jeg får lov at holde i år. Og det er jeg sikker på, at jeg gør. Med al den gode karma, I har fået sendt, så bliver det en god jul. Men når nu vi snakker jul, så er der en bestemt ting, som mange af os, de fleste af os, der følger med her, vi er jo blevet voksne efterhånden. Jeg er 33 år gammel, og det skal ikke holde mig tilbage, for at der er en bestemt ting, jeg synes er rigtig hyggeligt. Det er ham her. Jeg håber, I kan se, hvad det er. Og hvis ikke I kan se det,
så vil jeg gerne lige have lov til at fortælle jer det. Det er en julekalender, skråstreg adventskalender fra Milwaukee. Jamen Mark, hvordan filer har du fået fat i sådan en? Det kan I da alle sammen. Det er en limited edition udgave. Men hvad jeg har fået fortalt, så er der stadig nogen derude. Så hvis I er interesseret i den her, så skynd jer ned til jeres lokale Milwaukee-forhandler, hvor I nu plejer at købe jeres grej henne, og sige til dem, har I dem hjemme? Hvis ikke I har, kan I så ikke lige få det? Fordi så er jeg sikker på, at de kan hjælpe, og hvis ikke de kan, så er der nok en anden forhandler, der kan. Fordi der er stadig nogen tilbage. Det er en limited edition udgave, og hvor mange der er tilbage, det kan jeg ikke sige. Jeg ved, de er der. Hvad er der i sådan en her? Det kan jeg af gode grunde ikke fortælle jer. Fordi jeg har ikke åbnet den. Jeg har ikke fået lov til at åbne den. Jeg har ikke lyst til at åbne den. Og jeg har ikke fået at vide, hvad der er i den. Der er en ting, jeg kan fortælle jer. Det er, at der er 5 låger her. Og hvorfor er der 5 låger? Fordi der er kun 4 adventssøndag. Det er der simpelthen, fordi vi har en låge. Nu skal jeg prøve at se, hvor vi er henne. Vi har en låge 1. Vi har en 2. Vi har en 3. Og vi har en 4. Og så har vi en her, hvor der står 24. december på. De 4 lover er selvfølgelig til adventssøndage. Og så er der en hop, der hedder den 24. december. Det eneste, jeg har fået at vide om den her, det er, at der skulle være en limited edition ting i, som hvis Milwaukee laver en julekalender igen næste år, hvilket vi jo selvfølgelig håber på, at de gør. Det handler om I køber dem eller ej. Så skulle den ting variere fra år til år, så det ikke er den samme ting. Og så går der lidt sport i det her. Merchandise er jo en ting, jeg er rigtig glad for, og sådan nogle ting, som man ikke bare lige kan gå ud og få fat i, det er jeg rigtig glad for at få fat i. Sådan en her, den koster den sådan noget 400-500 kroner, og hvad jeg har fået at vide, så er der værdi af en 600-700 kroner her i. Tror jeg nok. Jeg har ikke åbnet den. Jeg glæder mig til at åbne den. Og jeg synes, I skal skynde jer ud og få fat i en. Fordi det er en limited edition. Det vil sige, om en uge kan det være, der ikke er flere. Så de af jer, der kunne være interesseret i den slags her, få pauset den video, I sidder og ser med mig lige nu, og så afsted til, hvor end du nu køber dit grej henne. Og hør dem, om ikke de kan få en hjem til dig. Så vi skal have dem her udsolgt. Og når det så er sagt, så er der gode nyheder. Jeg har ikke kun en af dem her. Jeg har et par stykker. Så jeg kommer nok måske til at lave noget konkurrence på en enkelt eller to af de her. Så jeg synes bare, at I skal følge med. Fordi på et eller andet tidspunkt, det bliver nu her, inden for de næste par uger, så tænker jeg, at vi skal have nogle af dem her sparket afsted til jer derude. Og det skal vi lige have fundet ud af, hvordan vi gør, og hvad vi synes, og hvordan vi hygger os med det. En ting kan jeg fortælle jer. Det er, at den her, det er min. Og den kommer til at stå herovre i baggrunden på en eller anden måde i december måned. Fordi vi skal da have lidt julestemning. Vi skal da have lidt hygge herovre. Det skal vi da. Vi er jo danskere, vi er jøder, mange af os. Jeg er jøde. Jeg kan godt lide hygge. Jeg elsker hygge. Og hvad er der bedre, end at vi lige skal have sådan en julekalender til at stå, og så skal jeg da gøre mit absolut bedste for, at der kommer en video ud hver søndag i advent, så vi kan se, hvad vi har med at gøre her. Så konen, hun er hustruen, må jeg hellere huske at sige. Hun vil ikke kaldes kone. Min hustru, hun er jo allerede i gang med at finde ud af, vi skal også have et lille juletræ over til dig med julelys og slikstokke og kravlenisser og alt muligt på. Og jeg har det sådan, skulle vi nu ikke lige en julekalender fra Milwaukee? Det er, altså hvis nogen af jer kommer med et juletræ fra Milwaukee, eller en, ved du hvad, jeg har en idé. Jeg har lige fået en idé. Nu skal I høre her. Nu er jeg i gang med at vokse mit hår lidt ud igen, fordi nu kommer vinteren. Og så kommer man igennem alle de her irriterende faser, hvor håret det bare ser forfærdeligt ud. I kender det. Jeg skal da have en nissehue. Men jeg skal da ikke bare have en rød nissehue på. Milwaukee, hvis du lytter derude, eller
der sidder en eller anden derhjemme med en hustru, der er virkelig dygtig til at sy, eller en mor eller bedstemor, der er god til at sy eller brodere, så skal vi da have fat i en nissehue, hvor der står Milwaukee på. Og hvis det findes, hvis jeg kan fremskaffe det, hvis nogen af jer tænker, det får jeg lige fikset, så skriv til mig. Fordi så lover jeg, at jeg har den på i samtlige videoer, der kommer op i december måned. Så skal I ikke snydes. Så skal jeg nok stå her en helt lalleglad med nissehue på og stå og hygge den og farve et skæg halvhvidt. Ej, det gør jeg nok ikke, men de grå hår er på vej. Jeg er en gammel mand. Så julekalender. Skal vi ikke sammen blive enige om, at vi skal have lavet noget larm på det her? De skal hjem og hænge i, eller stå i samtlige af jeres Milwaukee hjem derhjemme. Mange af jer må have en garage eller et værksted eller et eller andet, hvor I har alle jeres røde grej. Der skal vi også have den her. Så det tror jeg egentlig lidt, det var det for den her lille video her. Men jeg synes, det her, det er spændende. Bevares, det her, det var ikke en PP-video. Det var ikke en håndværktøjs eller pack-out eller maskine eller tilbehørsvideo. Det her, det var noget, der lige kunne få et smil på læberne. Og det skal vi altså ikke hæmmes af. Vi skal have dem ud. De skal hjem til jer. Og prøv nu, altså det er lige før jeg overvejer. Prøv lige at se her bagpå. Merry Christmas from Milwaukee. Jeg bliver nok en af dem, der kommer til at gemme den her æske her. Og har den til at stå. Fordi, jamen det er jo ikke hver dag, man ser sådan noget. Da jeg blev gjort bekendt med de her, der havde jeg sådan. Hvad er det for noget? Er der julekalender? Hvad er der i? Hvad kan de? Hvad koster de? Hvor får jeg fat i en henne? Og så fik jeg at vide, de er her, de er der, de er mange vegne, men det er limited. Så når de er udsolgt, så er de udsolgt. Så kommer der ikke flere. Så vær nu lige sød og lav lidt larm omkring det her. Og de af jer, som bruger Instagram. Nu lægger jeg lige mit link hernede i dag. Det er ellers bare mark.buchholdt, B-U-C-H-H-O-L-D-T. Slut. Der kan I finde mig. Og hvis nu I, hvis I er nogen af dem, der går ud og køber den her, ikke? I skal ikke. Og der er ikke noget krav overhovedet. Men hvis I gider, så må I helt vildt gerne tagge mig i jeres billeder, jeres stories og jeres, hvad I nu gør med de her og sådan noget. Hey, jeg har også fået fat i en. Prøv lige at se, og det bliver en god jul. Fordi så lad os få lavet noget Milwaukee julelarm derude. Det skal vi have. Det vil vi bruge for. Det er, jeg ved ikke, om mange af jer sidder derude på samme måde, som jeg gør med det der med, at vinter, den kan godt blive sådan lidt hård og lidt lang, og vi kan godt blive lidt ekstra deprimerede, fordi nu mangler vi lyset, og vi mangler varmen, og vi mangler det der med lige at sidde sammen med et par gutter og få en cola eller en øl, eller hvad man nu er til. Nu bliver det meget sådan noget, nu sidder vi indendørs, og der er jo trods alt stadig lidt corona derude i samfundet, så mange af os, i hvert fald nogle af os, sidder jo stadigvæk ikke 20 mennesker samlet et eller andet sted. Men den her, skulle den ikke lige være med til at skabe lidt varme i de her kolde tider, vi går i møde? Og så synes jeg, vi kan få en fuldstændig fantastisk december måned og julemåned sammen. Den er jeg i hvert fald med på. Hvis I er med på den, tag mig, skriv til mig. I er på min private Instagram. Den er blevet lidt mere en privat Milwaukee Instagram. Så jeg byder jer de fleste af jer velkommen. Kom med. Vi hygger os, og vi tit så bliver der lige lavet noget larm derinde på de ting, jeg har tænkt mig at lave videoer på. Og tit laver jeg også nogle spørgerunder og sådan noget. Hvad kunne I godt tænke jer at se videoer på? Mange af jer skriver det hernede under, og det er også fint, og det er dejligt. Det er bare rigtig meget nemmere for mig på Instagram at lige lave nogle meningsmålinger om, hvad vi skal lave, og det er nemmere for mig at gemme det og holde styr på det. Så hvis I gider, så hop ind og vær med. Det er ikke noget, I skal, fordi det her det er YouTube. Det er ikke Instagram. Men Milwaukee julekalender. Jeg glæder mig til at åbne den. Jeg glæder mig faktisk rigtig meget til at åbne den. Min hustru har allerede sagt, skal vi ikke lige prøve at kigge, hvad der er i? Nej, det skal vi ikke. Det gør vi sammen her på kanalen. Så kan vi alle sammen glæde os. Det tror jeg, det er det for mig i dag. Men Rasmus, 2805, tror jeg, du hed. Tror jeg, det var det, der stod. Vi får lige en lille snak om, hvordan vi får nogle ting hjem til dig. Og så synes jeg, I skal have en fantastisk god dag derude, og tak for jeres beskeder. Følg med herinde. Der kommer masser af videoer. Vi er ikke færdige endnu.